ocean, this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Lad overgangen begynde. Aflever jeres udstyr. I fortjener dem ikke. Sandsligt, så er det nok. Miau. Held og lykke med at vinde uden mit verdensklasseprogram. Du har ret. Vi kan ikke gøre det uden... bogen. Giver vi op? Vi giver ikke op. De slog os. Men tænk på alt det, vi har været igennem sammen. Jeg bliver bare ked af det, når jeg tænker på det. Vi er stadig et hold. Vi kan stadig konkurrere. Jeg svigtede jer. Jeg er alle sammen. Jeg er en... taber! Det kommer til at tage lidt mere end sytråd og elektrisk stød til at vække det her til liv igen. Aldrig give op. Aldrig skal vi. Og jeg kan huske, hvor gode vi var. Skolen har brug for os. Vi har brug for os. Og jeg har brug for noget hjælp. Selvfølgelig vil vi hjælpe. Hej venner. Jeg tænkte lige, I har ret. Jeg mener, det er jo bare fjollet skræmmekor. Jeg har aldrig tabt før. Det er det nye skræmmekorshold. Jeg ved det. Det var den værste træning i mit liv. Det nye skræmmekorshold koster os mesterskabet. Ah! En skam, der ikke er noget, vi kan gøre. Jeg kan godt se, hvad du har gang i. Hvis Draculaura vil give det et skud mere, så er jeg med. Claude har brug for mig! Det tager jeg som et ja. Nå, vi skal bare mødes ved trofæskabet. Jeg skriver til Cleo. Okay, hvor brænder det? Se, kan du huske den her? Aldrig give op. Ja, det kan jeg. Det handler om mere end skræmmekoret. Det handler om os. Lyt til vores egne ramser. Siger de noget om at give op? Nej! Vi kan være fantastiske sammen, men Cleo, vi har brug for en leder. Jeg har svigtet jer! Jeg har svigtet mine pligter som kaptajn! Men du svigtede ikke. Du vandt glædestaven. Endnu en påmeldelse om mit svigt! Cleo Denial, den eneste kaptajn, der vandt glædestaven, men som ikke engang kom til mesterskabet! Jeg vil aldrig se den forbandede tekst igen! Nej! Scary Murphy! Du kunne ikke nøjes med at trykke på knappen. Du var nødt til at smide den på jorden. Undskyld. Jeg svigtede igen. Vi giver op. Det eneste, der skuffer mig her, Cleo, er, at du giver op. Se på dem. De har brug for dig. Aldrig give op. Aldrig skal vi. Men vi er et andenrangshold. Ligesom I var på Gro Strand, men du fandt en måde at vinde på. Måske har du ret. Selvfølgelig har jeg ret. Hør, I har alt, hvad jeg har brug for at vinde. Hinanden. Og jeg hjælper jer, hvis I altså gider. Ja, og tak. Mange tak, frøken Murphy. Og mange tak, Frankie Stein. Og lad os så genvinde det, der er vores. Ja, yeah! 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 Yeah!